Hej, jeg tager en lille sejltur, men grunden til, at jeg gør det, jeg skal mødes med Katja. Katja, hun sejler fra Østerhorup til Hals i dag, og vi skal mødes, og jeg glæder mig. Så er jeg her. Jeg skal til at gå ombord på Pippi, Katjas båd, og snakke lidt med hende. Hej Katja! Halløj! Hej Mille! Åh, oh, hvor er du bange. Så var der en god tur fra Østerhorup? Ja, det var stille og roligt. Det var stille og roligt, og det var solskinsvejr. Der var solskinsvejr. En rigtig fin morgen. Det var ikke så koldt ligesom for Maria Fjørgås i går? Nej, det var lidt mindre koldt, men jeg synes lige den første time, lige morges. Der gik lidt tid før temperaturen lige stille. Du har sejlet i flere år, ikke også? Ja, jeg startede i 18 i egen båd. Ja, og det var en Polaris Trabant 26. Ja, en god båd. Men det var noget nyt for dig, ikke også? Det har du ikke sejlet før. Nej, hvad hedder det? I 17 var jeg lige kort med ude i en sommerferie, hvor jeg... Det var da jeg fandt ud af, at jeg skulle have en båd. Og så, så boede jeg lige kort en årgang hos en på hans båd. Hvor jeg fik lov til at øve lidt det der med at lægge både til. Ja. Og så, jamen det vidste jeg jo godt, jeg godt kunne finde ud af. Så det gik jo snilt. Ja. At lægge den til. Så det, ja. Og så fik du lyst til at købe din egen båd? Ja. Jeg vil have friheden. Og jeg kan godt lide at være alene om det. Ja, nu er du ikke alene, nu har du Mille med. Nu har jeg Mille. Sidste år. Men ja. Men du har boet på båden siden 2017 eller 18, ikke også? Altså, jeg boede jo først på en anden båd, og der flyttede jeg ombord i 17. Oktober, tror jeg. På din egen båd? Nej, på en anden. På en anden båd, ja. Og så i maj 18, der købte jeg så min egen Polaris Trabant. Hvor var det, den hed? Grågåsen. Ja, Grågåsen, ja. Ja, det havde den hed de 50 år. Så det var lidt fedt. Ja. Og du har sejlet meget i den, ikke også? Ja. Ja, der er jo. Jeg kom Fyn rundt og fik set det meste af Jylland i den. Sejlede også om vinteren, som nu. Det var mit første vintersejl, så det var egentlig meget fedt. Ja. Men nu har du købt den her, var det sidste år? Ja, december 2019. Okay, ja. Er det 2 år siden? Ja, det er det faktisk ved at være nu. Hold op. Ja. Men nu kan jeg se på Facebook, at du har været på Sjælland i lang tid, ikke også? De sidste måneder. Ja. Du har sejlet meget dernede. Ja. All omkring. Ja. Der kom vi
hvornår kom vi egentlig der? Jeg tror, det var i august måske. Okay, fra august? Ja, tror jeg. Og så frem til november. Og vi så både havde Smålandsfarvandet og... Ja. Og Øresund. Men der er mange, der følger dig på Facebook også. Jo. Så det vil sige, at der, hver gang du kommer til en havn... Så er der nogen, der kender mig. Ja, er det ikke dejligt? Jo, det er helt vildt hyggeligt. Ja. Det, jeg kan ikke komme i havn mere uden, ja, at der står nogen. Og så i starten så tænkte jeg, at det skal nok gå. Hvis jeg har brug for fred, kan jeg bare ligge for anker. Mm. Det kan jeg heller ikke mere, fordi der kender folk mig også. Så kommer de og solder de ud til dig, eller? Så nu er taktikken, hvis jeg vil have fred og ro, så lad os bare være med at fortælle, hvor jeg er. Ja, slukker du på. Ah, yes. Som ja, det ikke har. Ej, jeg synes, no, det er helt vildt hyggeligt. Det giver en masse, jamen, fællesskab og socialt. Ja. Og jeg kan godt lide at sejle alene, men jeg kan også godt lide det sociale, når jeg kommer, ja, i havn. Ellers så bliver det lidt for ensomt. Ja. Ja. Hvordan er det så at sejle alene? Kan du klare det? Er det noget, jeg siger, bliver du bange nogle gange? Var det noget? Ja, det gør jeg. Jeg tror, jeg havde 2 eller 3 ture sidste år, hvor jeg godt nok tænkte, hvor fint er det, jeg har rodet mig ud i. Altså, hvor jeg kom ud i for hårdt vejr. Og det er jo så ulempen ved at sejle alene. Det, altså, komfortzonen bliver der ikke rykket så meget på. Altså, det går meget langsomt. Ja. Fordi jeg hele tiden går op i, at det skal være trygt. Og det kan det ikke altid være, man bliver nødt til at... Så der kan jeg nogle gange godt mangle en makker. Også, ja, til at sige, slap nu af, så slemt er det altså heller ikke. Ja. Hvad er det værste, du har prøvet? Kan du tænke? Kan du huske? Jamen, altså, jeg havde en tur over fra Holbæk til Frederiks Værk sidste år. Der var jeg maks presset. På grund af bølger og vind. Og jeg var ikke forberedt på at det blev så meget. Blev du bange? Ja. Altså, rigtig bange? Jeg ved ikke, om det var rigtig bange, men det var utrygt. Ja, okay. Ja. Og årsagen til, at jeg overhovedet sejlede ud i det første omgang, er jo egentlig mega pinligt, fordi at... Jeg ved ikke, om jeg skal sige det, men... Det var fordi, at der var jeg jo i misbrug med mit has. Og jeg kunne ikke få fat i noget i Holbæk, men jeg kunne få fat i noget i Frederiks Værk. Og jeg skulle bare til Frederiks Værk, koste hvad det vil. Det var sådan, det er at være misbruger. Mm. Og det var derfor, vi endte ude i det. Okay. Og det var også der, at det sådan begyndte at gå op for mig, at altså, så meget må misbrug altså ikke styre mig. Ja. Altså jeg skal ikke sætte mig i sådan nogle situationer, fordi jeg ikke kan styre en trang. Ja. Altså, Men man siger, at når man kommer i vanskeligheder, så det er lige der, hvor man lærer at kende sig selv at kende, og så lærer at styre sin båd. Mm. Er det noget, du har oplevet? Altså, jeg havde jo lige... Jamen, da jeg købte båden, der virkede sejlene jo ikke rigtigt. Ja. Jeg havde problemer med dem. Og det er faktisk noget, jeg først har fået styr på her for nyligt. Så da jeg sejlede fra Holbæk til Frederiks Værk, kunne jeg ikke sætte sejl. Så det var jo uden... noget til at stabilisere båden. Det var motorsejlers. Ja. Ja. I det vejr der. Og det bliver det jo sjældent mere behageligt af. Ja. Men hvad har du fået ud af den tur? Tror du, du har fået ud af det positivt? At jeg skulle ud af mit misbrug i allerførste omgang. Okay. Det er det fandme ikke optimalt. Og så, altså... Jeg ved jo godt, at båden den hverken vælter eller synker eller... Okay. Men jeg har angst. Ja. Og angst er ofte irrationel, så uanset hvor meget jeg fortæller mig selv, ja, båden den vælter ikke. Ja. Så kan jeg ikke... Altså op i, ja, hovedet. Og det er noget af det, der gør det utrygt. Det er simpelthen på grund af angst. Som jeg prøver at... Jamen, jeg prøver jo at håndtere det på en eller anden måde ved at... Og netop ende ud i noget sejlads en gang imellem, som ikke er super fedt, men stadig noget, jeg ikke, ja, sidder og tænker, det her det er liv eller død.
Men blev du stærkere efter sådan en tur? Kun, da du kom i havn, kunne du, var du glad, og du har klaret det, eller hvordan var det? Så sidder jeg i cockpit i en halv time og kæmper for at få pulsen ned. Og det, jeg er ikke god til adrenalinkick, og det får jeg ud af sådan noget der. Jeg hader adrenalinkick. Jeg kan simpelthen ikke... Jeg skal være stille og roligt. Ja. Hvad gør det, når du kommer, når du sejler ind i en havn, som du har ikke været før? Mm. Bliver du lidt nervøs, hvordan du kan ligge? Nej. Hvordan du kan ligge dig? Nej. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Det er faktisk nok det, jeg føler mig allermest sikker i. Du blev meget rutineret. Ja. Ikke også? Det, jeg sejler ind langsomt for et overblik. Jeg kigger også lige på maps. Ja. Og søkortet selvfølgelig. Eller ja, Mille. Så var jeg Mille der. På maps kan man ofte se pælene. Ja. Og så kan man se, om det er lange fortøjninger, man skal bruge, eller korte. Ja. Det er ikke altid, man rammer rigtigt. Ja. Men det er en hjælp til at vurdere. Og så sejler jeg bare langsomt ind for at kunne få et overblik og følge med i og finde en plads, der vil lykkes at lægge til første gang. Så jeg ikke skal kæmpe alt for meget. Og hvis det er, hvad så hvis det er lidt pladsvær, når du sejler ind i havn, som du kender, er det ikke lidt mere udfordrende? Så er det igen bare med at vælge sin plads med omhu. Ja, yeah. Hvis der er plads. Hvis der er plads. Mille! Hun leger med kamera. Okay. Jeg plejer jo gerne at vælge med vinden ind, hvor jeg ved, at de fleste har det faktisk omvendt. De vil gerne sejle ind på pladsen mod vinden. Mm. Men jeg vil gerne med vinden ind, fordi at så, jeg kan ikke holde styrefart, hvis jeg sejler mod. Så kan jeg ikke nå at få agterfortøjninger på. Ja. Yeah. Og når jeg så har medvinden, så bliver båden ikke blæst til siden. Og så sker det en gang imellem, at vi lige kysser broen. Sådan. Hvor mange riser har du på broen? Kan du fortælle os? Nok. Der er lidt. Okay. Den allerførste, ikke? Det var faktisk lige, da jeg købte den, og så havde jeg sejlet den til Kolding, fordi den skulle på land. Og så jeg er jo vant til udenbordsmotor. Og den her jo indenbords. Mm. Og så efter jeg var blevet sat i vandet igen, så skulle jeg på pælepladsen. Og så får jeg ikke sat motoren i frigear. Den står stadig lige i gear. Ja. Og jeg opdager det ikke, så jeg hopper jo ind på land, og jeg hamrer bare imod broen. Og så står jeg faktisk og skubber om kap med motoren. Jeg prøver at skubbe den ud, motoren arbejder den indad, og så kommer der sådan en mand fra en anden båd og siger, jeg tror så stadig, den er i gear. Og siger, nej, den er ikke. Jeg tror, det er noget, vi har prøvet alle sammen, det der. Jeg tror, det er noget, vi har prøvet. Jeg har prøvet det i hvert fald. Ja. Jeg sejler en Great Dane 28, og jeg har prøvet den der selv. Godt, det er jeg glad for at høre. Og det er træls, men jeg inddrømmer det. Jeg har prøvet det. Og dem, de ikke inddrømmer det, de løber. Det er ligesom at gå på grund. Altså, alle har prøvet at gå på grund, og alle har prøvet at sejle ind i en kaj. Ja, altså, det, det har vi prøvet. Altså. Men, bare der er riser på din båd, og ikke på andres båd. Ja. Der fik jeg jo faktisk ramt naboen over på Sjælland. Ups. Og efterlod mit nummer. Hvis nu. Mm. Jeg kiggede efter, om jeg havde lavet skade, og jeg kunne ikke få øje på noget. Ja. Og så skrev han så efter lidt tid, at han synes godt nok, der var lidt skade alligevel. Vi var så ikke helt enige om, hvad der var min skyld, og hvad der ikke var min skyld. Den gamle skade måske? Ja. En af dem var i hvert fald. Okay. Men jeg har ikke hørt noget fra ham siden, så jeg går ud fra, at det kom i orden. Hvad giver dig det med at sejle? Mm. Er det noget, der gør dig glad og fri og hjælper dig psykisk? Mm. Fordi jeg ved godt, at du kæmper lidt med psyken, ikke også? Mm. Men kan man se, at du har fundet et livsstil, som det hjælper dig psykisk? Absolut. Kan vi se det? Ja, ja? Altså inden jeg begyndte at sejle, havde jeg enormt meget uro. Jeg kunne ikke holde på mine lejligheder, og altså, jamen, det var, der var lidt kaos. Men efter jeg så flyttede ombord på båden, så følte jeg mig både sikker i forhold til hjemløshed, at det ville jo ikke kunne ske igen nu. Jeg har en båd, og jeg har råd til den. Det var måske lidt det, jeg følte med huslejen, at det blev for dyrt, og jeg begyndte at prioritere mine penge helt forkert. Her er jeg sikret, og så får jeg ro ved både at være ude på vandet, men også det der med at komme i nye havne. Som jeg siger, så er jeg jo lidt vagabundt. Ja. og vil gerne videre. Jeg vil ikke være det samme sted alt for længe. Så det
det giver dig noget, at det ændrer sig hele tiden. Ja. Omgivelserne og mennesker. Og, ja, helt vildt. Og så har du lavet den der Facebook Freedom on a Boat, som der er mange, der følger. Hvor mange følger dig der? Flere tusind, ikke også? Ja, lidt over 4.000. Så der, du har skabt en god netværk der, ja. En platform, som det giver dig også noget socialt der. Ja. Og der har du mødt mange, du har skabt nye venskaber, ikke også? Mm. Ja, og blevet en del af et fællesskab, det manglede jeg også før. Ja. Altså, hvad var jeg egentlig en del af? Ja. Og nu har jeg både et fællesskab i form af selve sejlermiljøet, også dem, man ikke kender, men også på bloggen. Yeah. Som er mit selskabte fællesskab. Og så opbakningen bare, altså den er jo overvældende høj. Altså. Der er mange søde mennesker, ikke også? Helt der står klar til at hjælpe dig. Ja, og det er med alt. Med alt, ja. Det kan være opmuntrende kommentarer, og det kan være med noget praktisk på båden. Økonomisk. Alt. Og det betyder bare meget. Ja. Før havde jeg jo ikke så mange, der hæppede på mig. Nu har jeg lige pludselig 4.000, der hæpper på mig. Det er jo vanvittigt. Ja. Ja, det er dejligt. Mm. Og den der forståelse, man møder. Altså. Ja. Ja, fordi det kan være svært nogle gange. Ja. At folk kan forstå en som dig, for eksempel, ikke også? Mm. Hvis man har ikke prøvet det selv. Ja. Jeg synes, det er utroligt svært at forstå. Og som jeg har nu fulgt dig i, det ved jeg ikke, de sidste 3 år mindst. Mm. Og jeg kan se nogle gange, du kommer af med dine frustrationer, og du skriver bare, det er som, der er ingen filter. Du sidder bare og skriver. Mm. Og nogle gange, det kan virke provokerende for nogle mennesker, som de kan tænke, hvad har hun gang i. Mm. Men jeg synes, særligt i hvert fald, når jeg læser dine opslag nogle gange, hvor du har haft det hårdt, jeg tænker, der er en måde, for det er som en selvbehandling, at du kommer ud med de der frustrationer, og så skidt med det, at der er nogen, de synes ikke godt om det, eller de tænker, hvad har hun gang i. Og jeg synes, personligt, jeg synes, det er fantastisk, du gør det, for det. Du skal ikke beholde det ind. Du skal komme ud med det. Ja. Og nu har du skabt den der platform med de der 4.000, der følger dig. Og så kan du lige så godt komme ud med det der. Mm-hmm. Og dem, de tager det til sig, fint nok. Mm-hmm. Dem, de synes ikke godt om, jamen, sådan er det. Ja. Altså, der er ingen, der er tvunget til at følge med. Og hvis man ikke kan, hvis man ikke synes, at det er spændende, eller informerende, eller altså, så er man jo helt fri til at lige præcis. At følge andre sejlere, som jo er flest, det er jo flest sejlere, der følger mig. Så findes der jo heldigvis et tons af andre sider. Ja, men det er din personlige rum, der er. Ja, det handler om alt. Du vælger at gøre det. Det gør du, så kan man bare gøre, hvad man har lyst til. Altså, jeg oplever jo altså også, når jeg har altså laver de opslag, som ikke er så positive, at altså ofte får jeg en masse konstruktivt hjælp. Ja. Og den der hjertevarme er jo mange gange også, altså når man sidder nede på båden alene og er mega frustreret, vred, ked af det, whatever, så får man ikke bare lige det der knus. Man går ikke ud og siger til en eller anden fremmed på fysisk. Havnen, jeg er ked af det, giv mig et kram. Yeah. Men når folk de så opmuntrer mig på Facebook, det føles jo som et visuelt knus i form af ord, og at det er okay, og så mange også ofte skriver, at det er jo dage, vi alle sammen har. Og det er jo nogle gange det, man lidt glemmer, når man har det sådan. Det er jo ikke unormalt at have en dårlig dag. Så ved jeg godt, at mine antal dage måske lige er lidt flere end andres. Men alle har dårlige dage. Og det er jo der, vi så skal forsøge at støtte hinanden og hjælpe hinanden. Og så kan jeg også godt lide ideen om at være med til at prøve at bryde tabuet omkring psykisk sygdom. Yeah. Fordi det er sådan noget, man helst ikke skal snakke alt for højt om, og uvidenhed
omkring forskellige diagnoser og udfordringer, at det bliver lige pludselig snakket som noget, det egentlig ikke er. Nej. Camilla. Kom med. Kom og vær med. Hvad er det for en båd, du sejler i nu? En Chanoa Aquila, 28 fod. Ja, Chanoa Aquila, 28 fod. Mm-hmm. Og det, er det fra 70'erne? Ja, slut 70'erne. Slut 70'erne, ja. Jeg kan faktisk ikke huske, om slut 70'erne, start 80'erne, men der omkring. Og det er en fin kylde, ikke også? Jo. En fin kylde, og med en bords motor. Ja. Hvad er det for en motor, du har? En Lombardini. Ja. 12 heste. Ja. Den er ikke så stor. Er det to cylinder? Ja, det tænker jeg. Ja. Ja. Jeg kan ikke rigtig følge med nogen. Det har jeg fået bevis sådan også. Ja. Du kommer ud i dag, det, altså du kunne sejle fremme, hvis du vil. og du har installeret en oliefyr? Ja. Ja, altså båden er jo fuldt funktionel til beboelse. Ja. Med gaskomfur og vandhane og vandtank og toilet og holdingtank og dieselfyr og stævn, hvor jeg kan sove. På Polarstabanden kunne jeg jo ikke sove ud i stævnen. Var der ikke plads nok? Nej, så det blev sådan noget med, altså, at jeg sofaen var også der, jeg sov. Ja. Og det har jeg aldrig helt brudt mig om, heller ikke da jeg boede i lejlighed, det der med, at en seng også var sofaen. Jeg kan godt lide at have det adskilt. Ja, er det ikke sådan, at jeg tror, du nævnte det for mig før, at du sover mest her? Jo, jeg ved ikke, hvorfor jeg flyttede herind, men lige i tiden, der sover jeg her. Ja. Er der isolering i bordet, fordi? Nej. Nej. Men vi sidder nu her, det ved jeg ikke, hvor mange grader det er uden for 4 grader. Og vi sidder her, og jeg tror, at fyret det kører på lav. Ja, der er lidt over 20 grader. Ja, har vi 20 grader herinde nu. Ja. Det er rigtig, rigtig hyggeligt, og det føles rigtig varm og dejligt. Og... Ja. Ja. Jeg har lige lidt utætheder, der skal ordnes, men... Men nu ligger du her i Hals, og du regner med at sejle videre i morgen 1-4 år. Mm-hmm. Og dit mål det er Skive, ikke også? Hvor du skal være der i vinteren. Ja, jeg skal holde jul med min bonusfamilie og bruge lidt tid der. Ja. Mm-hmm. Dejligt. Vær lidt hjemme. Hvad så med næste år? Har du nogle planer? Altså, jeg har jo været over det hele i Danmark. Det har du. Altså, jeg har ikke været i alle havne. Vel? Ikke i Vestkyst, vel? Jo, ja, som gæst har jeg sejlet fra Ringkøbing til, til Tors Elsøbrønne. Der var jeg meget søsyg. Okay, med store dyninger. Ja. Har du nogle planer til næste år? Jamen, så var jeg jo begyndt at tænke lidt, også for at rykke på komfortzonen, at jeg skulle ud af Danmark. Okay. Også for at se noget nyt. Wow. Svarer jeg for eksempel, eller? Eksempelvis, jeg havde tænkt. Min første indskydelse var, om det så bliver, det ved jeg ikke, men jeg kunne jo, nu skal jeg være i Skive over vinteren, og så kunne jeg jo sejle ud til Tiberøn, og så kunne jeg lige tage det nordlige vestkyst, og så sejle op til Norge, og så tage langsomt turen rundt med kysten, og så ned til Sverige, lige præcis. Og Bornholm vil jeg også gerne have med. Det lyder fornuftigt som en tur, det har jeg også tænkt mig faktisk. Mm-hmm. Det var min plan sidste år, inden corona kom. Sat op til Stavanger og så i din Lusefjord. Mm-hmm. Og så kommer ud igen. Så kan man sejle langs ved sydkyst. Ja. Og så forbi Oslofjord og så Frederikstad og så den svenske skærgård. Ja. Det er fantastisk. Skærgården. Det er jo en drøm. Ja. Ja. Ej, det kunne være fedt. Så. Og så der er faktisk, vi har været snakket om, der er flere, der har sagt, at de gerne vil med til Bornholm. Og jeg tror faktisk, vi er 3 eller 4 både, der nu snakker om, at du, så kunne vi følges, fordi det, var, det er lidt grænseoverskridende at tage turen alene, selvom det kan gøre os. Altså, det er jo ikke, fordi det er en lang, lang tur. men det kunne bare være hyggeligt at være lidt flere. Så ved jeg godt, der er andre, der vil mene, det er endnu mere hyggeligt, hvis man er på samme båd. Men det synes jeg altså ikke. De må gerne blive over hos dem selv, og så bliver jeg hos dem. Yes. Og så kan vi hygge i havn og få anker og sådan nogle ting. Men det er, altså, dem jeg sejler til Norge og Sverige, det er ligesom, det er det samme, ligesom du sejler fra Holbæk til Grenå og så videre. Det er man hopper fra et sted til næste sted, hvis man vælger vejrudsigt. Ja, præcis. Forsigtigt, så det er ikke noget anderledes. Nej.
Nej, men det er også derfor, jeg undrer mig, at jeg ikke har gjort det endnu. Det er bare, det er bare smukkere. Ja. Det svenske skærgård. Ja, det kunne simpelthen være fedt. Hvad gør du med mad ombord? Du laver tit mad selv? Ja, en overskud er der. Jeg har jo køleboksen til min madvarer. Og så er det lidt i perioder, om jeg får mad. Du har ikke køleskab? Nej, køleboks. Ja. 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 Og så, jamen, og så er det i perioder. Mille. Ja. Der var lige en udenfor. Om jeg får lavet mad eller ej. Jeg har lige haft en periode, hvor jeg ikke får lavet mad. Og så spiser du bare take away, eller? Heller ikke. Så lever jeg ikke ret meget. Chips eller? jeg har et lidt slemt chokoladeforbrug. Okay. Men så lever jeg meget af brød, eller knækbrød, eller havregryn, og så er det sådan det, jeg spiser. Ja. Ja. Men nu er jeg ved at komme ind i en periode igen, hvor jeg får lavet mad. Det føles godt. Hvad tænker dine venner, som er landkrabber? Ja. At du bor på en båd alene og sejler rundt en pige alene. Hvad tænker de, hvis du vil? Jamen, altså, nogle af dem synes, at det er meget fedt. Ja. Så det er ikke, fordi jeg har en så stor omgangskreds. Jeg har mange bekendte og tidligere veninder, og så har vi måske ikke kontakt mere, men de følger stadig lidt med en gang imellem. Men altså, jeg er på fornemmelsen, at de synes, det er spændende, og der har der også været enkelte, der har sagt, at de kan måske godt være lidt misundelige, men nu har de jo sat sig til rette med børn og familie og hus, og det, for nogen vil det sætte begrænsning. For mig vil det ikke sætte nogen begrænsning. Ja. Altså, hvis jeg havde et barn, så ville jeg drømmer ikke om børn. Hvis jeg havde et barn, så skulle det også bare være her ombord. Altså, jeg ser ikke den der begrænsning. Ja. Jeg kan godt lide skibsbørn. Altså, det synes jeg, der er meget fedt at følge med på YouTube. Hvis man tænker lidt på fremtiden, ikke også, som det er svært at planlægge, ikke fordi man skal planlægge, men nu lever du livet, som du gør, ikke også? Du tænker måske ikke på fremtiden, eller hvad? Jo. Jeg vil gerne ud af Danmark. Altså sejle? Mm-hmm. Okay. Og eventuelt også flytte ud af Danmark. Altså sejle på din egen båd? Mm-hmm. Ja, og så ende et eller andet sted og bosætte mig der. Altså det. Jeg vil gerne under varme og himmelstrøg. Så det er sydpå? Ja. Spanien eller Middelhavet eller? Ja, eksempelvis. Ja. Og så et sted, hvor det er billigt at leve, fordi så jeg ikke bruge for så mange penge. Ja. Der er jo forskel på priserne på mad rundt omkring. Ja, men indtil videre, så tager du et år mere her i Danmark eller Norge, så er det her. Ja, måske to. Hey, Mille. Eller to. Ja. Mille. Lille, hun leger med mikrofonen. Ja, det er sjovt. Altså jeg har også flere år drømt om hele Østersøen rundt, så det kunne jeg også lige okay. bruge et år på. Ja. Ja, så kan det bare gå et par år mere i hvert fald her omkring de nordiske lande. Ja. Ja. Ja, det kunne jeg sagtens forestille mig. Jeg drømmer jo lidt faktisk om at have to både. Okay. Pibi her hjemme i Norden, ja. Og så en anden nede så Pibi 2. I varmen. En Pibi 2 nede i varmen. Og den, jeg så ikke bruger, kan jo så lejes ud enten som bolig eller som båd. Okay. Og så kan jeg jo tage her hjem om sommeren. Jeg er virkelig glad for varme. Altså, jeg behøver ikke vinter på noget tidspunkt. Okay. Og så, når det bliver koldt, så kan jeg daffe ned. Ja. Og nyde det. Ja. Og så komme tilbage igen noget efter. Og det lyder godt. Ja. Ja, det kunne være meget, meget fedt. Ja. Men det lyder godt. Det lyder godt. Så indtil videre, så er vi heldige til at have Katja og Pibi og Mille her i Danmark. Og jeg håber, alle de mennesker, de følger dig, at de holder hånd over dig. Eller ikke holder hånd, men bare være sød ved dig. Det er de. Og det er de. Det er også den, jeg fornemmer, ja. Når jeg følger dig på Facebook. Og det var dejligt
og jeg har ikke mødt dig før, så vi har snakket sammen lidt, og det er dejligt at møde dig i dag her i Hals. Så jeg vil sige tak til Karia. Selv tak. Det var dejligt at sidde og snakke lidt hyggeligt. Selvom Karia hun har været lidt nervøs, men jeg synes, at når vi sidder her sammen og snakker, så gik det fint, ikke også? Mm. Ja. Så vi siger stærkt råd, ikke også? Ja, vi gør. Og godt. Og så lader vi være stille i morgen. Det er platterne i hvert fald. Ja. Godt. Tak for det, Katja. Selv tak. Godmorgen. Godmorgen. Er du klar? Næh. Sådan er det jo.